Vi står med Mette Ingelsson, som var en af vinderne på en af årets distancer sidste år i Kongebroløbet. Og Mette, jeg har fanget dig for lige at høre lidt omkring, hvad du sådan havde oplevelse sidste år. Så hvordan var det så at vinde en af ruterne? Jamen, det var en rigtig god oplevelse. Det var meget overraskende. Det var bestemt ikke noget, jeg havde regnet med, men det var rigtig sjovt at prøve det. Og hvad synes du ellers, at der sådan optog dig den dag? Var det sådan vejret, eller var det deltagerne, eller var det noget helt tredje? Jamen, det var den gode stemning, der var til løbet, og det var rigtig dejligt vejr. Det var varmt, men der var en god stemning, og man kunne mærke, at folk de glædede sig til at komme ud og løbe, og jeg følte mig klar. Hvordan kom du i form til løbet? Jamen, det var træning. Træning og træning, det er det, der skal til. Også på de dage, hvor vejret det er lidt surt. Og så har jeg fundet ud af, at det faktisk fungerer ret fint, hvis man kombinerer løbetræning med andre former for træning. Vil du anbefale andre at deltage i Kongebroløbet? Ja, det vil jeg helt sikkert. Jeg synes, Kongebroløbet det er et helt fantastisk løb. Der er masser af smuk natur. Der er skov og marker og hav. Og så giver det en ekstra dimension til løbet, det her med, at man løber i noget terræn, som er rigtig kuperet, og så på små skovstier. Så det er et rigtig fedt løb. Går du så efter flere førstepladser i fremtiden? Nej, det er ikke noget, jeg satser på. Det er klart, det er sjovt, når man kan mærke, at man forbedrer sine tider, men det er ikke noget, der optager mig. Jeg løber, fordi jeg synes, det er sjovt, og jeg løber, fordi jeg synes, det er et fedt fællesskab at have sammen med andre, og det giver mig mange gode oplevelser. Tak skal du have, Mette, og tak for din tid.